Velkommen til endnu en video her på kanalen, og velkommen til endnu en video fra høsten 2023, hvor I kan se, at hvedehøsten for endelig er skudt i gang heroppe i Vendsyssel. Og lige herinde, der kører der en KCH Actual Flow 8240 med 35 fods skærper på, som er i gang med at høste hved her. Til at køre frem med, der bruger man en KCH Magnum, en ældre Magnum 310, hvor man har smidt en sneglevogn bagpå. Og så kører man ind i pendulfart med to pumer og så hver deres vogn bagpå til og fra gråerne og hjem til tørrige. Og I kan se, de er godt i gang her. Så det spiller bare. Det lidt specielle ved marken her er, at den ligger og grænser helt op til Vesterhavet herude. Helt op til kysten. Og det betyder egentlig, at du har en mega god udsigt hele vejen heroppe. Kan se direkte ud over Vesterhavet. Og i dag der er der selvfølgelig østenvind, så det er perfekt til at skyde med virkelig ud. Det er ikke så tit. Der er næsten stort set vindstille, vil jeg kalde det her. Og vandet er helt stille derude, så det spiller bare. Og strakt ud og tage lidt billeder, lidt video af den her tærsker i aktion. Og det spiller bare. Og så lidt senere går jeg hen til bilen og får smidt dronen i luften, således vi kan få lidt video fra oven af og rigtig se udsigten ud. Men jeg tænker egentlig bare, at I får noget klip fra jorden af den her Axial Flow i gang med dette års hvedehøst. Den første video fra hvedehøsten her på kanalen, og den første video, jeg filmer fra hvedehøsten i år. Så det er fedt. Nyd videoen af den her maskine i aktion. Jeg gik lige en tur herude til enden af marken, hvor I kan se, der kan man se kysten hele vejen hen her, eller havet hele vejen hen. Så er stranden nedenunder, og så kan man egentlig se, der kan man se molen nede i lykken der, så hele vejen ude der. Vanvittig udsigt. Men jeg har fået filmet et klip der, I har allerede set dem, håber I kunne lide dem.
Og så løber jeg lige op til bilen og sætter dronen op. Tager lidt video fra luften og lidt billeder og så videre. Og det tror jeg, det bliver mega vildt. Det ser mega godt ud, jeg er ret overbevist. Så nyd lidt video fra oven her, og så ses vi lidt senere. Så fik I se lidt video fra dronen af der, og altså jeg synes det ser mega vanvittigt ud, og det tror jeg også at I gør. Det ser, der er mega god udsigt, lige snart man kommer op i luften her. Og ja, det er heller ikke særlig tit, at der er mulighed for at filme, hvor man står ude midt på en hvedemark, 20 meter fra skrænten. Det er ikke så tit, hvor man har hele udsigten der. Det er i hvert fald første gang, at jeg gør det. Og ja, det ser vanvittigt ud. Men i hvert fald, tak fordi I har set med i den her video her. Håber I har kunne lide den første video fra Hvedehøsten 2023. Der skal nok komme nogle flere her i løbet af, jeg tror, de næste par uger. Og så, ja, der kommer også en masse andet. Om 14 dage, ja, det kan I vente og se. Der kommer i hvert fald noget spændende, jeg er ret overbevist om. Tak fordi I har set med i den her video. Vi ses i den næste video. Hej.